Morten spiller. Morten, hold da hvad der, hvor dit hår ikke bliver rykket af i første ryg. Heller ikke i anden ryg. Overlæber. Det der, det er bare klamt til underlæb. Det var svært, du sagde. Der var en anden tid, du skulle Det er ret kås. Det er med det der. Du skal også kås overlæb. Det kan sgu ikke komme, det kan sgu ikke komme. Nu er det din tur, hvis du ikke holder op. Hvor er K hen? Prøv at gøre det sted, hvor du har vokset i forvejen. Nej, det er nok sødt. vokset mere end mit ene ben. Du vokser huden af. Vi voksede sted, jeg har vokset i forvejen. Men det er også fordi, den brændte din person, der. Jo. Nej, så får jeg se med hår. Eller vi har mere voksen. Eller vi har mere hår. Ja, vi har jo også de andre. Det brændte mig i bakke af det. Ja, jeg har fint mange. Hun har sætten på håret. Nej, hun er jo ikke. Hvem er behåret? Hun påstår, hun er behåret. My back. Morten, kan du ikke være med at ødelægge mine historier? Hvad med ryg med det der? Katrine, vi skal så ordne Mortens fod. Nej, nu er jeg lige ved noget andet. Godt, Katrine. Så kan det mindst få lov til at gemme et eller andet. Det mærker, det er glat, det der. Jeg kan ikke lov til at gemme Morten. Der er nogle små hår, der sidder der. Ja. Det er fint. Ej, der er vist en toer, der skal til den der, Fifi. Nej, det gør jo ikke kun der. Det knæder mig helt vildt på håret ude på det andet. Det er Morten. Nej, vi skal altså have det hele væk, ja. Røvskede skal væk. Bo, gå ind og hente på Det er jeg kan vokse dine baller selv. Jeg har godt hørt det her. Jeg ved ikke, den er kold, er den det? Fordi så her. Vi skal bikini-wax. Så skal jeg selvfølgelig have Morten. Det er godt nok. Morten hedder ikke også. Den er kold. Jeg gider ikke noget med, at du kun går. Nej, vent. Jamen Morten, når du er så hardcore, kan vi sikkert bikini-wax. Det er ikke, man siger på. Nej, det er også, der sker. Jeg vil ikke engang se på. Du vil ikke engang se Ej, den der, det er jo den sidste, der er kommet på. Bo, vent nu. Tålmodighed, Bo. Det er jo dumt. Morten, jeg har nogensinde gjort dig. Ja, du har aldrig gjort mig en skid. Nej, det kan du se. Hvis idé var det her? Det var din. Var det mig? Ja. Hvorfor det? Ja, det var fordi det ikke. Og så de aber, der de meldte sig til. Ingvar Bergman sparker op. Og der kom Minkele, hun var frisk. Nej, Katrine, nu skal du snart tage Det er de billeder af Morten. Nej, sidder om det lige meget. Jeg er bevæget. Lars er ikke den sande Ingvar Bergman. Nej, jeg er Ingvar Bergman. Det har jeg sagt flere gange. Heller ikke han ikke opad på den måde, tak. Nej, jeg er ikke Ingvar Bergman. Det er sandt. Og så tager den med boksen nedad. Nej, hvorfor det? Det tror jeg ikke. Jeg har ikke sagt det. Nej, vi har ikke sagt det. Ingvar. Ha! Det er det, jeg sagde. Bejler. Du sagde Ingvar. Hvad fanden er du laver? Ingvar. Jeg sagde Ingvar. Nej, det kommer jeg ikke. Jeg havde puttet nok til Ja, tak. Så er de seje. Fjort. Prøv du at se, det var flot, det der. Nej, vi gør ikke. Nej, så skal de diskutere hoppe lidt. Hiv noget. Okay. Nej, ikke nu, Bo. Bo, ikke nu. Det er stadigvæk luns for helvede. Dårligt. Jeg sidder måske lige for mig nyder. Sådan en lille weekendbørstning. Hvem er det? Prøv at tænke, at jeg skulle gøre det en gang om måneden. Nej, det er varmt. Ja, det var varmt. Det var varmt. Det var en gang hver nu. En gang hver nu. Jeg gør ikke noget nu. Det er det, man skal sige. Vi glemte en gang hver 3 dage. Nej, det er en gang hver 3 uge. Okay, Katrine, gør det så. Det skulle gøre så. Ikke nu. Har du set Mortens hår? De var sgu ud på 24 timer. Der er sådan Per Krogscape. Det håber jeg ikke gør. Per Krogscape, det var for sindssygt. Det går 3. Glorious mustache. Den er det kommer jeg sikkert. Jeg tror også, vores publikum vil kede sig lidt. Nu er de set på 5 minutters ben med papir på. Nu skal der rives. Så må du lige klippe det lidt sammen, ikke? Vis det, du kan. Riv til. Det er ikke nu. Riv det bedst. Riv nu. Altså, de andre, de står stadig, så ikke lige så langt. Nej, ikke den. Nej, det var heller ikke Nej, størst men jeg skal jo have fat i den anden Så først. tager den der første der øverst. Ja, men det er jo dumt, fordi den kommer også for sidst. Gå ind for nappet. Det er med langsomt. Nå, det er godt lidt langsomt. Du vil få noget piv. Jeg har ikke hørt på det der. Ja. Hvor er det så klamt? Jeg kan ikke! Hvad med resten af alt det voks der? Ja, det er så ondt. Morgen er stadigvæk så cool. Han er godt nok en lille stage. Det er bare opbrød. Nej, det er ikke for stærkt det der. Ej, for satan, hvor du har været ved at bede. Jeg går til mig. Der kommer bare til at være bumser i alle de hårsigt der. Ja, vent lidt, inden du hiver. Jeg skal lige være Ej, for jeg er meget ren. Det er kun dig, der får. Det er sgu lige meget, når du får sådan 10.000 nye hårsigt. Det er jo kraftedeme godt. Jeg har ikke gjort det endnu. Ikke den der først. Jo! Nej, det er der øverst. Okay, er du klar? Ja. Er du klar? Du fik godt gæld det der med. Hvem var det der hæve på? Den er først, den er øverst. Du må ikke hive de der 2 af nu. Ej, det må jeg gøre det. Bo på de vand. Hun skulle hæve 4 gange.
Men det er ulækkert. Det er for hurtigt, det der kørende. Vores seere hjemme i stuen kan ikke få med. Så nu... Så er det lige øjeblik. Stop!